Hej, i dag vil jeg gerne præsentere jer for en nyhed, hvor vi har fået den her sensorpære, der gør, at du bare sætter den i fatningen på den udvendige lampe, og så tænder den, så snart der er bevægelse. Selvfølgelig kun om natten, hvor det er mørkt. Og vi har også fået en ny en med skumringsrelæ, som tænder om natten og lyser hele natten, og så slukker, når det bliver lyst igen. Den kan jeg også lige prøve at vise jer her. Hvor vi lige sætter den i. Den vil altid tænde lige det, den bliver sat i, når der er strøm på, og så vil den slukke lige om et øjeblik. Og når den lige er gået et øjeblik, så er pæren slukket her, og når vi så slukker lyset her, så vil pæren tænde kort tid efter, fordi der er mørkt. Nu vil den så blive ved med at lyse, indtil vi tænder lyset igen. Og så slukker den også her kort tid efter. Det er den hurtigste og simpleste måde, man kan sætte et skumringsrelæ op på sine lamper. Det er kun pæren, man lige skal skrue ud og skrue den her nye pære i.